Sammen, velkommen til min video. I dag skal vi spise sådan surt slik. Og vi skal prøve en masse ting. Så, lad os prøve den. Okay, den her lille ting. Okay, 3, 2, 1. Den er rigtig god. Og så, nu skal vi få den cola. En cola. 3, 2, 1. Det er rigtig god. Sauer. Og nu skal vi prøve sådan en gul ting, sådan det ligner en bjørn. Lige meget. Er I klar? 3, 2, 1. Rigtig god. Det hedder Sure Gürtet. Jeg ved det ikke. Sure. Jeg tror, I kan ikke se det, fordi det der. Så står det Kino. Sådan Kino. Så den er 100% sauer. Men den er ikke engang sauer. Det smager så godt. Det var virkelig godt. Og så nu skal vi prøve den sidste. Dem links. Sådan. Ja, happy. 3, 2, 1. Den er god. Okay, nu skal vi rate. Okay, den her. Jeg vil give den der 8 ud af 10. Nu skal vi prøve den her. Rate den her. 3, 2, 1. Den er god. Den bedste overalt. 10. Jeg giver 10 ud af 10. Der. Og så hvis jeg kan finde det. Den her. Jeg vil give den 8 ud af 10. Hvor den der glade. Jeg kan ikke finde den. Desværre, jeg kan ikke finde den. Nej, drenge og piger. Jeg kan ikke finde den. Men jeg giver den her slikkepose. Det er en af mine yndlings. 10 ud af 10. Jeg kan godt lide den. Det smager virkelig godt. Og den har vundet. Den her. Den har vundet. Altså, giv en klap.
Nå. Så tror jeg, at vi skal... Nå. Vi ses. Hej.